Jørgen, da vi talte inden programmet her, der sagde du blandt andet, at du faktisk synes, I havde haft for lidt om denne her iPhone og om Apple. Kan du ikke prøve at forklare os det en gang? Jo, altså for det første, fordi vi slet ikke er kommet i nærheden og skriver lige så meget, som vi har set her omkring iPhone 4. Jeg vil også sige, altså 4'en er jo nok nærmest... På nettet har I så, kan på nettet har vi. 4'en er jo nok nærmest det mindst banebrydende produkt, jeg har lavet. Men det med det banebrydende, som Lisbeth også nævner før, det er jo det, der er kernen i det her. Det er jo, Apple, de er jo first movers på det her marked. De laver jo nogle produkter, som de andre må lære af. Så det i sig selv bærer jo en stor del af både væsentlighedsværdien og nyhedsværdien i det. Dertil kommer jo, at vi skal jo ikke lave journalistik efter nuværende markedsandele, men vi skal jo også orientere os imod, hvordan markedsandelene ændrer sig. Og det er jo det, der er kernen her. Det er jo, at iPhone, de kommer jo ind, og så erobrer de markedet, fordi de netop laver banebrydende produkter, som en masse forbruger har lyst til at bruge, fordi det er brugervenligt. Og man kan lige sige, det har de jo en lang tradition for. Altså, som Lisbeth også nævner før, Steve Jobs har jo i den grad sat dagsordenen for den måde, vi bruger teknologi på. Det var jo ham, der i sin tid med Apple-styresystemer banede vejen for det, som Bill Gates har kopieret til noget, som viser sig at være lidt dårligere, netop Windows-styresystemet. Så på den måde synes jeg, at vi et langt stykke af vejen kan retfærdiggøre, at vi bruger noget mere tid på Steve Jobs og Apple, end for eksempel på sydkoreanske HTC, som stort set ikke laver andet end at kopiere, ikke? John G. Pedersen, du sidder og ryster lidt på hovedet i studiet i Odense. Når der bliver sagt banebrydende her, er det så rigtigt? Nej, det er det altså ikke. Nu nævnte selv HTC for et øjeblik siden. De var de første, der kom med en mobiltelefon, der var pakket ind i metal, altså i aluminium. Den var støbt ud af et stykke aluminium, og det var aldrig set på mobilmarkedet før. HTC var dem, der før Apple kom med iPhone, lancerede en touchvenlig brugerflade på en Windows Mobile-mobil. Og senest har Sony Ericsson lanceret Xperia X10 Mini, som er verdens mindste smartphone, der PS kan det samme som for eksempel iPhone, og de store kan rent teknologimæssigt, bare ned i en pakning på størrelse med et visitkort. Det er rigtigt. Apple er banebrydende. Det var de i 2007, og det var de med iPad til dels, som ingen rigtig har fundet ud af, hvad skal bruges til. Men de andre, de er altså rigeligt med. De eneste, der ikke rigtig er med sådan for alvor, det er egentlig Nokia. Jeg er ked af at sige, at det er sådan en ingeniør, der taler her. Altså det er jo klassisk mobilteknologi. Mediernes, han har sagt, jeg kalder det en forbandelse, men det er deres tendens, det er, de bliver så fascineret af små ting, der lige er blevet forbedret. Og det er det, vi hører også her fra Odense. Det er jo, at det er jo fascinationen hos de andre, der kan noget med teknologien. Jeg vil sige, det Apple jo har formået at gøre, det er jo at lave noget, som folk kan bruge. Og det er jo derfor, vi er interesseret i det, fordi vi skriver om noget til nogle mennesker, som faktisk bare skal bruge det. Vi har talt med en fyr, der hedder Morten Grøn. Han er fra et kommunikationsfirma, der hedder Grøn Eivind Andersen. Og hør lige en gang på hans forklaring på, hvorfor Apple og iPhone fascinerer så meget, som de gør. Erhvervsjournalistik er jo egentlig per definition en lille smule kedeligt for den almindelige læser. Og er der nogen, der skiller sig ud i kraft af deres udseende eller det, de gør, så bliver det lidt sjovere, og det vil sige, at det bliver lettere at sælge de aviser, som man skal, hvis du har nogle sjovere og mere personificerede historier. Steve Jobs er jo et rigtig godt eksempel på at være, kan man sige, essensen i en personificering af Apple-brandet. Og så går han også rundt og ligner en hacker. Han har løbesko på, t-shirt på, og ligner en, vi kan identificere os med som almindelige mennesker. Det minder også lidt, kan man sige, om en kendisjournalistik. Jeg tror snarere, det hænger sammen med igen, at der er også et andet nyhedskriterie, der hedder identifikation. Og kan man, hvis du først er blevet kendt, så er det lettere for et medie, kan man sige, at sælge den historie til læseren. Og så bliver det, kan man sige, per definition en nyhed. Miki, i Ekstrabladet er der jo masser af kendisstof. Er det også kendisstof, når I laver iPhone? Nej, jeg tror mere, man kan kategorisere det som gadgets. Altså, der er masser af gadgets i avisen. Jeg elsker selv gadgets. Men har han en pointe i, at når de først har været kendte, så er det altså nemmere at komme ind i noget mere? Men man skal jo lige huske på omkring Apple og Steve Jobs. Altså, hele fundamentet for deres historie er jo, at de var jo dem, der kom ned fra undergrunden. Du kan også se, hvordan han er klædt på scenen. Han har ikke slips på og ser fin ud som mig. Han står deroppe i en lidt krøllet t-shirt, et par jeans og et par sneakers. Og der er sådan lidt undergrund, som kommer op og er den der, du ved, dem, der kæmper mod monopolet, som var Microsoft dengang i 80'erne og 90'erne. Og det har de fastholdt, og det har de været drønt gode til. De får det til at lyde som om, at de har siddet nede i en kølig kælder og lige kommet op med den her telefon og sagt, ja, jeg ved ikke, kan I bruge den her? Det var lige, hvad vi fandt på. Og det er det, de stadigvæk fastholder, til trods for, at de er jo markedsledende, når det kommer til økonomien. Nu er det faktisk blevet tid til at bekende kulør, fordi vi skal finde ud af, hvor mange her ombord, der rent faktisk selv, om ikke er fan af Apple, så i hvert fald bruger deres produkter. Og jeg kan godt lægge ud og vise min. Her er en iPhone. Og så må I andre i øvrigt gerne tage jeres telefoner frem, så vi kan se, hvad I selv bruger.
Miki Mistrati fra Ekstrabladet, han kan sidde derovre og være lidt heldig, fordi han bruger en Nokia-telefon. Og så kommer der ellers iPhones frem fra resten af panelet her. Og endda en iPad. En af de nyere produkter fra Apple Aarhus, Lisbeth Knudsen. Nu får I lov til at, fortælle lidt om de her produkter lige om et ganske øjeblik. John G. Pedersen, jeg vil gerne spørge dig i Odense. Vi har altså 4 ud af 5 journalister siddende her i studiet med en mobiltelefon fra Apple. Er det noget, der overrasker dig? Det overrasker mig ikke, og jeg synes jo alt talt, det er en smule sørgeligt, specielt når man så kigger på den grafik, jeg viste i starten fra bureauet Presswire, der fra mobilsiden.dk i ugen her lavede den her opgørelse over medieomtalen og mediedækningen af iPhone, og den var nærmest 80% i 2009 blandt alle mobilbrands. Men jeg kan ikke lade mig at tænke på, at når alle journalister render rundt med en iPhone, og redaktørerne gør det, og bruger Apples produkter, jamen man spejler sig jo i den verden, som man ser omkring sig, og man kan godt risikere at få en opfattelse i hovedet af, at Apple de er en til en med mobilmarkedet, og det er kun af dem, der ligesom har noget overhovedet og skulle have sagt, specielt når man som journalist ser det overalt blandt sine kolleger. Jeg ser det også blandt mine kolleger med iPhone, men forsøger dog alligevel at skrive tredje skridt tilbage og så sige, det kunne godt være, at der var andre og lige så spændende ting, og det er ikke endelige iPhone. Hvad er det så for nogle historier, vi går glip af, når vi er så fascineret af Apple, som vi jo altså åbenbart er? Ja, altså Apple er for det første rigtig, rigtig gode på, som jeg sagde før, til at lave teknologi, som folk de kan finde ud af at bruge. Men det er også interessant at se på Apple som virksomhed. Den her store lukkede koncern, der er at tale om, de taler kun med pressen, når de har lyst til at tale med pressen. De siger kun det, som de har lyst til at sige. Og de samarbejdspartnere, som de har, som for eksempel teleselskaberne, de må jo ingenting sige om Apples produkter, selvom de sælger dem i forretningerne. Da iPhone 3G kom til Danmark, kan jeg huske en historie om, at vi var i gang med at undersøge en problematik om, hvorvidt at den kunne sende MMS eller ikke, så ringer vi til Telia, der på det tidspunkt havde iPhone i forhandlernettet som den eneste teleoperatør i Danmark i øvrigt, og siger til dem, den her telefon her, kan den sende MMS? Så var svaret, det kan vi ikke svare på, og det må vi ikke svare på. Og siger, hold nu op, I kan bare slå op i en specifikationsliste og kigge, kan den sende MMS eller kan den ikke? Det er rimelig enkelt at svare på. Det kan vi ikke svare på, det må vi ikke svare på. Og sådan er det hele vejen rundt. Apple bestemmer, hvordan abonnementerne ser ud hos teleskaberne, hvad de skal koste, og hvordan hele kommunikationen omkring produktet, og ude i forretningerne nærmest, hvordan det skal stå og se ud. Det er Apple, der bestemmer alt. Og jeg synes, at man burde tage fat på og se på hele den problematik i den topstyring, som der ligger, som Apple er rigtig, rigtig gode til at skole, men som altså finder sted hver evig eneste dag. Og jeg kender folk i telebranchen, der siger, vi har respekt for Apple, de kan mange fine ting, men for fanden, hvor vi træt af at samarbejde med dem. Så lyder det altså fra John G. Pedersen fra mobiltiden.dk. Tak fordi du var med os i dag. Lisbeth Knudsen, som en rigtig stor fan, kan vi jo se også på produkterne her. Hvor afgørende er det, tror du, for den journalistik, der er i avisen, at du, og formentlig også mange af dine folk på avisen, er så fascineret af dem? Det tror jeg ikke er så afgørende, men man skal lige tage i betragtning, at vi sådan set lever af at udvikle applikationer til blandt andet Apples produkter. Og I lever vel af at lave journalistik? Jo, men en del af vores indtægter skal i fremtiden også komme fra at udvikle applikationer til de her. Derfor er vi også nødt til rent faktisk at finde ud af, hvordan fungerer det her for brugerne. Hvad er kvaliteten af det? Hvad er minuserne? Jeg er 100% enig i kritikken af Apples lukkethed. Den deler jeg. Nær sagt 200%, fordi det er et kæmpestort problem, at vi ikke kan få adgang til markedsdata og meget andet, som Apple har. Men Apple har etableret deres iTunes, deres App Store, som er indtil videre det eneste sted, hvor vi kan få betaling for vores indhold. Og vi bliver altså nødt til at bryde det der med, at alt er gratis på nettet, når vi går over til næste medieplatform, som er den mobile. Der er vi nødt til at have en mulighed for at kunne tage betaling for vores indhold. Og der er bare det problem med Android og de andre telefoner, som er Googles modspil, som er gratis. At der har vi ikke nogen mulighed for at komme ind og få penge for vores produkter. Derfor interesserer vi os selvfølgelig for Apple. Fordi her er en betalingsmulighed, her er en mulighed for at udvikle kvalitetsindhold og applikationer til brugerne, som har noget helt unikt og specielt. Den del af gamet vil vi gerne være med i. Og derfor sidder jeg også med de her Apple-produkter. Så kunne man jo føle sig fristet til så at konkludere, at når I så skriver så meget om Apple og iPhone, som I gør, så handler det om at lokke folk til at købe produkter, så I kan få nogle penge for den journalistik, I laver. Er det sådan? Det synes jeg ikke, du kan knytte det sådan sammen, men du kan sige, at det Apple har gjort, ikke nu bare med App Store, men også med iTunes tidligere, det er jo, at de har gjort det, som teleselskaberne og mobiloperatørerne i det hele taget.